Det her er opgaven om vand i NF. Her er det kemi. Et vandmolekyle er opbygget af et oxygenatom og 2 hydrogenatomer. Et oxygenatom har 6 elektroner i yderste skal og mangler derfor 2. Så når det går sammen med de 2 hydrogenatomer, så hjælper de hinanden ved at give 1 elektron hver for hver parbinding. Når oxygenatomet får 2 elektroner fra hydrogenatomerne, altså de deler dem, oplever det at have 8 elektroner i yderste skal, og derfor en ædelgasstruktur ligesom neon. Hydrogenatomet oplever også at have 2 elektroner i yderste skal, og derfor en ædelgasstruktur ligesom helium. Når vi kigger på, om vandmolekylet er polært, kigger vi på deres delta En. Hydrogens elektronegativitet er på 2,1, og oxygens er på 3,5. Når vi minuser de 2,1 med de 3,5, får vi et resultat, der giver 1,4. 1,4 ligger inden for den polære atomparbinding, så molekylet er polært. Vi kan også kigge på, om vandmolekylet er en dipol. Vi kigger på deres delta En igen, hvor oxygen har en større elektronegativitet end hydrogen. Når oxygen har en større elektronegativitet, trækker det alle elektronerne tættere på sig, end hydrogen gør. Det giver en negativ pol, mens hydrogen får en positiv pol, fordi elektronerne er gået væk fra dem næsten. Når de 2 poler ligger 2 forskellige steder, altså ligesom ved oxygen, hvor der er minus, og hydrogenerne, hvor der er plus, er det en dipol. I en ionforbindelse er der 2 ioner, der går sammen for at danne et grundstof. De gør det for at få en ekstra elektron, eller miste en elektron i yderste skal, så de ligner en ædelgas. Der er negative ioner, som er ioner, som der har optaget en elektron mere, end de havde i forvejen, så de nu har en ekstra elektron frem for deres protoner, og derfor får en negativ ladning. En positiv ion er en ion, som har afgivet en af sine elektroner for at få en ædelgasstruktur, som ligger lige under, altså for eksempel 8 eller 2. Når de afgiver stofferne, har de en mere proton, end de har elektron i deres ion. Disse stoffer går tit sammen til et fast stof, f.eks. en salt. Når man propper et salt ned i noget vand, prøver vandmolekylerne at rive dem fra hinanden. Vandmolekylerne river ionerne fra hinanden ved at tage deres vandmolekyles negative side ind mod ionforbindelsens positive ion og hiver dem fra hinanden ved kraften. På samme måde ved de negative ioner propper de positive vandmolekylets positive ioner ind mod det negative ion af ionforbindelsen. Her kan man se de tungt opløselige og de let opløselige salte af ionforbindelser. Man finder det tungt opløselige eller let opløselige salt ved at tage 100 ml vand og 1 gram salt og finde ud af, om det kan opløses i vandet. Man kan fx kigge på Na+ og Br-, der giver ionen natriumbromid. Der står L ud for, det betyder, at den er let opløst i salt, og at den derfor bliver opløst i vandet. På samme måde bliver bariumsulfid et tungt opløst i salt, fordi der står tungt, altså T, ud fra. Vi kigger på disse 3 stoffer, PO4,3-, NH4+, og NO3-, fordi det er de gødninge, som landmændene bruger. Lerpartikler i jorden er negative partikler, og vil derfor tiltrække NH4+. Når NH4+ bliver tiltrukket, vil det have sværere ved at blive vasket væk af vandet, fordi det klinger til lerpartiklerne. PH4,3- har også nemmere ved at blive i jorden. Det kan vi se ved tabellen ovenover. PH4,3- er nemlig meget nemt ved at få et tungt stof, altså et tungt salt med mange forskellige grundstoffer, f.eks. dem heroppe. Det er derfor sværere ved at hive væk af vandet.
NH3- er både en negativ ion, så den vil derfor ikke klinge til lerpartiklerne, og den har heller ikke nogen mulighed for at danne tungtopløselig, så den har lettest ved at blive udvasket af de 3 stoffer. Det vil sige, at det er en dum idé at bruge NH3- på marken så vidt muligt, fordi den har lettest ved at komme ud i vores miljø og ændre det.